Lad os bede. Kære herre Jesus, mind os om, at selvom du får til himlen Kristi himmelfarts dag, så forlod du os ikke. Du er her. Du er virksom. Og vi beder om, at du nu må møde os i dit ord. Amen. Det er det hellige evangelium, skriver evangelisten Markus. Til sidst viste Jesus sig for de 11 selv, mens de sad til bords, og han bebrejdede dem deres vantro og hårdhjertethed, fordi de ikke havde troet dem, der havde set ham efter hans opstandelse. Så sagde han til dem, gå ud i alverden og prædik evangeliet for hele skabningen. Den, der tror og bliver døbt, skal frelses, men den, der ikke tror, skal dømmes. Og disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal de uddrive dæmoner, de skal tale med nye tunger, og de skal tage på slanger med deres hænder, og drikker de dødbringende gift, skal det ikke skade dem. De skal lægge hænderne på syge, så de bliver raske. Da Herren Jesus havde talt til dem, blev han taget op til himlen, og han satte sig ved Guds højre hånd. Men de drog ud og prædikede alle vegne, og Herren virkede med og stadfæstede ordet ved de tegn, som fulgte med. Amen. Det er for mig noget egentlig både vemodigt og også noget festligt og glædeligt over Kristi Himmelfartsdag. Der er noget glædeligt og festligt over dagen, fordi vi fejrer en begivenhed, som i virkeligheden er lige så nødvendig i Guds frelsesplan, som julen var det og er det, og påsken er det. Da Jesus opfor til himmels, ja, der var det store ikke så meget det, at han sådan rent teknisk, kan man sige, blev hævet op til himlen og forsvandt i en sky. Har det store var og er, at den korsfæstede opstandne Jesus ved sin... Der er lidt med mikrofonen. Det store ved Kristi... Oh, nu er den meget høj. Er det fint? Det store ved Kristi himmelfartsdag, det er, at den korsfæstede opstandne Jesus ved sin himmelfart er trådt ind i den himmelske tronsal. Ind i det himmelske magtcentrum. Altså der, hvor han hører til. Og der har han så at sige smidt kvitteringen i form af sin korsmærkede hænder og fødder på. Kvitteringen, der tydeligt beviste, at der er betalt for vores synd og skyld. Jesu navlemærker, det er vores kvittering på, at Jesus har gjort fyldest for vores synd og skyld. Og den kvittering blev Kristi himmelfartsdag givet til Gud Fader. Og det er stort, og det må vi ikke for hurtigt blive færdige med at glæde os over. Ved siden af Gud Fader i himlen, der sidder Jesus. Forestil jer djævlen, som i Bibelen beskrives som en anklager. Forestil jer, at han kommer frem for Gud og siger, prøv lige at se, hvordan en af dine børn har handlet ondt og egoistisk. Hvis du er retfærdig, så burde du dømme ham. Så burde du straffe ham. Og hvad svarer Gud? Han siger, du er helt ret. Uretfærdighed, det skal dømmes. Og det er netop det, jeg allerede har gjort. Og så lader han pege på Jesus og på hans sårmærker i hænder og fødder og sige, kan du se? Straffen er betalt. Det er sonet. Der er ikke mere at komme efter. Hvis jeg udsteder endnu en straf, så vil det være uretfærdigt. Der er betalt. Og på den måde så lukker Gud munden på djævlen som anklager, men også vores egen samvittighed, som kan anklage os. Tror du selv, at Gud kan frelse sådan en som dig, der ikke er mere brændende, som ikke viser mere handling? Men også her gælder det. Jesus sidder ved faderens højre hånd, og når vi kender og tror på ham, så siger Jesus til faderen, ham kender jeg, hende kender jeg. Jeg har betalt for ham. Jeg har taget hans skyld. Jeg har taget hendes synd. Jeg har sonet for. Og så har du selv indset dit navn. Så Kristi Himmelfartsdag er i virkeligheden afslutningen på påsken.
Den korsfæste opstandne Jesus træder ind i det himmelske, hvor han sidder som vores garanti for, at vores synd og skyld er sonet. Men som jeg sagde tidligere, så synes jeg også, der er noget vemodigt over Kristi himmelfartsdag, som i virkeligheden understreger en anfægtelse, som jeg selv kæmper med, og som flere måske kender til. Nemlig, at Jesus skal opleve sig fjern. Jesus sidder i himlen ved faderens højre hånd, og det er jo alt sammen godt i forhold til forsoning. Men hvor kunne det være rart, hvis jeg kunne mærke, at han sad ved min højre hånd, var ved min højre side. Jeg kunne mærke, at han var tæt på. Og nu ved jeg godt, at vi lever på den anden side af den første pinsedag, og at Gud har sendt sin hellige ånd. Og Jesus er jo også allerede nær ved ånden. Jesus giver os jo selv løftet, inden han far til himmels. Jeg er med jer alle dage, ind til verdens ende. Vi er ikke forladt. Jesus er tæt på. Og alligevel er vi flere, tror jeg, der kender den her snigende tvivl, der kan komme ind. Ja, Jesus opfor til himmels, og der blev han. Og derfor er han nu langt væk. Derfor er han nu fjern. Derfor er han nu distanceret. Jeg tillader mig at blive lidt personlig. Jeg føler mig egentlig ganske overbevist om, at Jesus virkelig har levet, at han virkelig er død, og at han virkelig er opstået og lever i dag. Det er faktisk svært ved at komme udenom, synes jeg. Men der hvor tvivlen den kan ramme mig, der går den på, er Jesus mig overhovedet nær? Er han ikke netop stadig i himlen og på afstand? Jeg kan tvivle på, om Jesus virkelig går ved min side, at han er med mig. Og ja, jeg ved godt, at det er tvivl, fordi Bibelen selv siger, at Jesus bringes nær ved Helligånden. Og formentlig så kan Jesus også bebrejde mig for min til tider manglende tro, sådan som han bebrejdede disciplene for deres manglende tro på Kristi himmelfartsdag. Men det ændrer jo ikke ved, hvordan jeg og sikkert flere med mig kan erfare det. At Jesus er fjern. Han er netop i himlen. Og der blev han. Det er i hvert fald sådan, nogle af os føler og erfarer det. Og dermed bliver det også sådan, vi lever. Vi lever, som om Jesus ikke er nær. Vi lever vores kristenliv med en fjern Jesus. En himmel Jesus. Og hvad fører det med sig? Jo, når eksempelvis modgangen rammer, ja, så vil man ofte føle sig ensom, fordi man oplever, at man står alene i det. Man står i det selv. Man må selv kæmpe sig ud af mørket og lidelsen. Jesus kommer måske med gode råd til mig op fra himlen, men på afstand. Og derfor føler man sig ensom i mørket, fordi man tvivler på, at Jesus er nær. Eller det kan komme til udtryk på den måde, vi lever vores liv, hvor vi ikke drager Jesus ind i vores hverdagsproblemer og udfordringer. For har han overhovedet set dem? Kender han til det at være menneske i 2023? Hvis bekymringerne stiger os til hovedet, er det så ikke også ofte, fordi vi tænker, at Jesus er så langt væk? Hvad kan han gøre? Er han overhovedet nær? Eller hvis man oplever, at ens bønsliv kører på et absolut minimum, hvor bøn er blevet reduceret til nogle standardformuleringer, hvis man overhovedet beder længere. Kan det så ikke skyldes, at man ganske enkelt lever som om, at Jesus er fjern og ikke har noget med hverdagen at gøre? At han er blevet i himlen, nu på afstand. For hvis man virkelig troede, at Jesus var helt nær, ville man så ikke bede langt mere og med endnu større glæde og med endnu større frimodighed, fordi vi kan kommunikere med ham, der elsker os. Ham, som har al magt i himlen og på jorden. Dermed kan Kristi himmelfartsdag for nogen af os, ikke for alle, men for nogen af os, blive symbolet på vores erfaring af Jesus som fjern og distanceret. Og derfor kan ordene, de to engle siger til disciplene, da Jesus er faret til himlen, også lyde så grusomme. Ordene fra apostlenes gerninger, hvor de siger, den Jesus, som er blevet taget fra jer op til himlen, skal komme igen på samme måde, som I har set ham far op til himlen. Fint nok, at han skal komme igen, men problemet lige nu er, at vi føler, at han er taget fra os. Det er netop det, vi er nogen, der erfarer. Jesus er blevet taget fra os.
Og derfor kan man måske også tænke, er Kristi himmelfartsdag, skulle den egentlig hedde Kristi farveldag, eller Kristi afskedsdag? Nej, det skal vi ikke kalde den. Og vi skal også stadig holde fast i, at det faktisk er en festlig dag. Jesus får ikke til himmels for at forlade os, men for at komme os nær. For Kristi himmelfartsdag markerer ikke bare afslutningen på påsken, men også indledningen på pinsen. Går jeg ikke bort, siger Jesus i Johannes evangeliet, vil talsmanden, altså Helligånden, ikke komme til jer. Men når jeg går herfra, altså far til himmels, vil jeg sende ham til jer. Bare fordi vi ikke erfarer Jesu nærvær, er det ikke ens betydende med, at han ikke er nær. Det er ikke ens betydende med, at han sidder oppe i himlen tilbagelænet og egentlig bare tæller dagene for, hvornår han kan komme igen og gøre alting nyt. Jesus får til himmels for at kunne være nærværende på en anden måde, på en ny måde, men samtidig en lige så virkelig måde. Men nu med os alle, ikke bare sådan begrænset til en geografisk lokation i Israel. Jesus er også virkelig nær. Når jeg ser på mit eget liv, så kan jeg se, at jeg nemt kommer til at opstille nogle kriterier for, hvordan jeg mener, Jesus skal vise sig for mig. Jeg kommer nemt til at opstille nogle kriterier for, hvordan Jesus skal overbevise mig om, at han er mig nær. Ofte noget med, at jeg forventer, at jeg på en særlig måde føler hans nærvær, mærker hans varme, og på anden måde sådan får en særlig erfaring af Jesu tilstedeværelse. Og det mærker jeg desværre ikke særlig ofte. Det jeg ønsker, jeg gjorde. Jeg føler ikke så ofte, at Jesus er tæt på. Det er der nogen her, der gør mere end jeg gør, og det er jeg faktisk godt misund. Men det er ikke ens betydende med, at Jesus ikke er helt tæt på. Endda på en meget konkret og virkelig også erfaringsbaseret måde. Noget af det, disciplene får at vide på Kristi Himmelfarts dag, det er, at de skal få kraft, når Helligånden kommer over dem. Da Herren Jesus havde talt til dem, hørte vi i evangelieberetningen, blev han taget op til himlen, og han satte sig ved Guds højre hånd. Men de, altså disciplene, drog ud og prædikede alle vegne, og Herren virkede med og stadfæstede ordet ved de tegn, som fulgte med. Altså Herren virkede med, Jesus virkede med og stadfæstede ordet ved de tegn, som fulgte med. Jesus var og er i høj grad aktiv og nærværende på hjerteniveau. Det, at der findes en kirke i dag, og at millioner og atter millioner af mennesker i vores tid og gennem tiden har troet den på mange måder absurde tanke, at ikke nok med, at Gud blev menneske i Jesus, døde og opstod, ja, så gjorde han det også, fordi han elsker os så højt, at han ønsker at frelse os fra fortabelsen og føre os ind til et evigt liv for enhver, der tror på ham. Det, at der er en kirke, der tror på ham, eller tror på det, det er kun muligt, fordi Jesus får til himmels, så han kunne sende sin Helligånd, som med kraft og styrke har gjort det underværk, at overbevise mennesker om, at Jesus netop døde for deres skyld. Helligånden har så at sige helt betydningen af korset og opstandelsen ned i hjertet på millioner og atter af millioner af mennesker, så de nu har set og tror, at Gud elsker dem og vil frelse dem. Så de nu tror på Jesus. Og Helligånden har også været på spil her hos os. Når vi er mange, som kan sige, at vi tror på Jesus, så skyldes det ene og alene, at Jesus får til himmels, så han kunne sende sin Helligånd, der er troens åndedræt, vores tros åndedræt, som dag for dag, som time for time, minder os om alt det, vi ikke kan sige os selv. At Jesus døde og opstod for mig, den enkelte. At jeg er elsket af Gud. At Gud ønsker at have evigt liv med mig. Helligånden holder min tro levende. I min iver efter at ville erfare Jesus tæt på og på en bestemt måde, kan jeg overse skoven for bare træer. Så helt overser jeg, at alene det, at jeg er klar til at kalde Jesus for Herre, skyldes, at Jesus virker helt tæt på. Skyldes, at Jesus virker i mig, i sin Helligånd, i mit hjerte. Troen respirerer ved Helligånden. Den ånder og får liv på grund af Helligånden.
Ja, og alene det, at jeg længes efter Jesus og hans nærvær, savner at mærke ham tæt på, er jo i virkeligheden et udtryk for, at Gud er virksom, og at Jesus er virksom, tæt på. For ingen kan længes efter Jesus og efter Gud, hvis ikke Helligånden skaber den længsel i os. Længselen efter Jesus er på sådan en bagvendt måde et udtryk for et Jesus nærvær. Fordi denne længsel alene kan skabes ved Helligånden, som er helt tæt på, og som Jesus har set. Så Jesus er os faktisk nær. Han forlod os ikke på Kristi himmelfarts dag. Nej, han tog væk for at kunne komme os nær. Og det må også få en positiv betydning for os, så bønnen igen bliver holdt højt, hvis ikke den allerede gør det. Ellers så vi ikke lammes af ensomhed, hvis modgangen rammer. Så vi igen ser, at Jesus er med i vores hverdag. Vi er ikke forladt. Jesus lever med. Han er helt nær. Og derfor er det en glædelig dag i dag. Vi fejrer Jesu ønske om at vilje til at være os helt nær. For han har ikke forladt os. Han fortsat fører os. Han fortsat leder os. Han fortsat virke i os. Helt frem mod det evige liv. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver, en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Lad os med apostlen tilønske hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.